en speciel dag. Jeg skal jo hen og møde Nikolaj for første gang nu her. Han har lige holdt foredrag på en skole. Så har han lige skrevet til mig, at han plejer normalt at optage, når han holder foredrag på skole. Men åbenbart her i Nakskov på de offentlige skoler, der er de åbenbart MC og siger, at det må du ikke. Han må ikke optage sig selv til sit foredrag, hvor han fortæller omkring mobning. Det vil det ikke have. Og det resulterer så i, at vi må så heller ikke optage det inden, når vi faktisk skal til et foredrag med ham. Men mindre han så takker nej til, at ikke vil holde foredrag, når han ikke må optage det inden. Og det er jo sådan så, at altså, inden hvor han holder foredraget, der filmer han jo ikke på nogle af børnene eller noget. Han filmer på sig selv, hvor han holder foredraget, og så plejer han at lægge det op, at nu har han holdt foredrag på den og den skole, og det gik sådan og sådan, og så plejer han at filme, og eleverne så går med ham baglæns, ikke? Så kan jeg nu læse det her. Hvor mange forældre ikke vil have, at deres børn filmer. Jamen, altså, børnene bliver heller ikke filmet jo. Det er jo, fordi Nikolaj vil have en film af foredraget. Men når de kommer udenfor, så er det jo offentligt jo. Så må han jo gerne lave en video, men så længe det ikke er på skolen jo. Hej, mester. Kom indenfor, min ven. Ja, men ja. Kom bare, du. Ja, kommer nu. Nå, men tak for det der. Jeg har også en ekstra mikrofon med. Ja, Men vi kan lige... Det er fordi, at... Jamen, det gjorde jeg også jo. Det var bare længe siden. Det er fordi, de er fandme varmt her, eller hvad? Ja. Du må have det varmt, for du lige holdt foredraget. Ja. Med skrigende unger. Med skrigende unger. Gik det godt med foredraget? Ja. Men det er fordi, der er 2 indgange til skolen jo. Der er det om, hvor, det kan du selvfølgelig ikke vide, hvor de er i gang med at totalrenovere hele vejen og splitte den af i atomer. Og så er der om på den anden side. Det er om, hvor, hvor der er asfalt. Så jeg har holdt det om at vente der. Gud, nej, styr på røven. Jeg gør jo meget godt. Jamen, det gør du også jo. Ja. Min fisse hedder Fille Holger. Gud, nej, jeg kan ikke finde den. Nå. Så må vi lede efter den. Ja. Der er ikke andet for. Ja. Du skulle ind og tage noget billedværk, eller hvad det var, ikke? Også det. Ja, det er lige før. Og så, når jeg så er færdig på skolen, når jeg efter der skulle igen, så skal jeg mødes med nogle børn, der kommer fra Søllested, og der er så mange børn, der mødes med mig hele tiden, og ringer til mig hele tiden for Snapchat. Ja. Og jeg gider ikke tage den hele tiden. Altså, hvordan slukker man opkald? Stopper man opkald på Snapchat? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig prøvet opkaldet på Snapchat før. Nej, jeg har prøvet det på Messenger. Der er så mange, der ringer til mig hele tiden. Ja. Jeg gider ikke tage den. Altså. Siger, at han håber, at vi får en dejlig dag. Jo, tak da. Det bliver vildt fedt. Og tak fordi jeg måtte prøve at følge din dag. Det er mest af en dag, hedder det jo. Gud, nej. Orangutan. Men hvem... Altså, nu har du været hen og holdt foredrag med den ene af klasserne. Så. Ja. Skal du så holde foredrag igen med en af de andre? Ja. Det er henne. Skal jeg. Der må vi selvfølgelig ikke optage en, jo. Hvad? Nej, der måtte vi ikke optage en. Nej. Og børnene vil jo gerne have, at jeg kommer lidt tidligere, så de alle sammen gerne vil snakke med mig og sådan noget. Gud, nej. Nå, hvor skal vi hen? Vi skal hen til de gamle, Aldi. Ja, Aldi, ja. Og parkere der. Ja. Og så skal vi over til den der bane ja, der. Den kommer... Jeg vil gerne have faktisk længe siden, jeg havde ikke tænkt over, at der var den der, hvor togskinnerne, fortsætter igennem. Ja. Det havde jeg faktisk ikke tænkt over. Der kommer ikke nogen tog der jo. Nej, det gør jeg ikke mere. Det der jernbane der, det er jo gået stykker, så det kan ikke lade sig gøre jo. Så lige her. Gud, nej. Numsehår. Du kan bare sætte den her. Stor næretidsko. Hold da.
Ja. Giver vi her. Jeg tror aldrig, jeg har været hernede faktisk, selvom jeg har boet her hele tiden. Det er et fantastisk sted. Ja, her. Ja, de har jo også spærret dem af her. Hvad siger du? Jeg kan ikke køre noget tog på det der. Nej, det er det. Nej, nogle søde patter. Ja, det er også flot her, hva'? Så hvis man står her, ikke? Sådan her. Ja. Det er også gamle sukkerfabrikken her. Ja. Stinker også forfærdeligt. Nej, det lugter det hvide guld. Nej, det stinker. Gud nej. Hvor vil du have taget... Må vi tage billeder fra? Er du klar? Så hilser alle bare på dig. Jeg kom til byen, hvor folk ved at køre galt, fordi jeg lavede vildt. Hvad? Jeg skabte kikkekøer. Når Giga kører? Ja, nej, kigge. Nej, hvad hedder sådan noget? Der er mange biler, der... Megakøer? Nej. Altså lange køer? Ja, altså folk kiggede på, så lavede de kikkekøer. Nå! Ja. Gud nej. Orangutang lige oppe i røvhullet. Det tror jeg går. Ja, det tror jeg fandme også, det går. Hvis en orangutang han kommer op i mit røvhul, så gør det fandme også ondt. Hvad siger du? Jeg siger, hvis en orangutang kommer op i mit røvhul, så gør det fandme også ondt. Det tror jeg går. Det tror jeg også går. Gud nej. Nå, vi er hen på skole nu. Hej alle sammen. Hej, det er godt. Ja, nogle af jer har prøvet at blive mobbet. Så bliver det ikke, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tør at sige det. Ja, altså jeg er blevet mobbet rigtig meget i hvert fald. Agurksalat, tissekonen. Jeg er blevet mobbet rigtig meget. Og du er blevet mobbet? Ja, på min gamle skole. Ja, hvorfor det? Fordi min bror var bøsse. Han er homoseksuel? Ja. Okay, hvordan har du det med det? Ingen af. Ja. Han er sød jo. Ja, han er sød. Det er mærkeligt, at folk ikke kan acceptere det, ikke? Sovs i gryde. Men ja, jeg er blevet mobbet rigtig meget, da jeg var barn. Da jeg gik i skole der. Jeg havde det rigtig svært. Jeg trives ikke. Jeg havde det svært psykisk. Jeg var meget nem at mobbe. Jeg synes, det var så sjovt, at nu er I så store, så jeg kan godt fortælle det her. At der var for eksempel, der var nogle elever, 4-5 stykker, agurk, som havde mobbet mig så meget, og så gik de over for at sige undskyld til mig. Og gav mig en kiksekage, en kiks. Og så blev jeg glad, og så troede på dem, at de ville give en undskyldning. Agurk! Der var et glasur på den her kiks her. Men det var ikke glasur. Det var sæd. Jeg spiste den her kage her. 5 drenge stod og onanerede på den her kiks her. Og kommet på den. Og så gav de mig den. Og så var jeg til grin, fordi jeg spiste den. Jeg troede på dem. Ja, jeg er ikke så glad for de kiks længere. Det var ikke kun bare simpelthen mobning. Aha, du er grim. Altså sådan, det var ikke sådan en type mobning. Det var, at de spændte ben for mig. De gjorde alt for at gøre mig til grin foran alle. Folk også til bukserne af mig, så underbukserne røg med. Så jeg stod der foran mange, og det var så pinligt. Det var ikke rart. Jeg skiftede til skole mange gange. Jeg trives slet ikke i min eget selskab. Jeg følte mig virkelig forkert. Jeg følte mig virkelig forkert. Jeg følte, at jeg var ikke god nok. Mennesker, der mobbede mig, havde ret. Jeg var ikke god nok. Jeg følte mig virkelig forkert. Og det var så ubehageligt, den følelse. Jeg kan huske, at jeg gik ikke til
forældre med det så meget. Jeg turde det ikke sådan rigtigt, og heller ikke lærerne. Så jeg gik med det alene. Gummigil! Jeg gik med det alene. Og det skal man ikke gøre som barn. Man skal ikke, og barn og ung skal man ikke rende rundt med sådan en følelse alene. Man skal virkelig få talt ud om det, hvis man har det svært. Gummigil! Psykisk svært også. I er gode nok, som I er. I er perfekte, som I er. Det skal ikke der andre to andre andet. Jeg har også været skåret af mig selv, fordi jeg havde det så svært med mig selv. Jeg har været cutter. For jeg tror, det er bare for at få den her følelse her med, jeg følte mig ikke god nok. Det ville jeg gerne have væk. Så jeg fik en anden smerte ved at skære af mig selv. Så jeg tror, det var fordi, jeg ville have det nemmere. Det giver ikke rigtig nogen mening. Men jeg tænkte, at god Michael, kaffe. At den her måde her var hjalp mig på en anden måde. Altså, de gjorde det på en måde også, men det var ikke så lang tid nu. Den smerte, det kunne jeg godt lide. Det er lige det i hvert fald. Fordi jeg havde det svært. Jeg havde smagt rod op i mit hoved. Jeg overvejede selvmord flere gange. Jeg følte mig virkelig forkert. Hvor jeg var henne, hvilket selskab jeg var i, så følte jeg mig så forkert. Og dengang var der ikke sociale medier jo, som det er nu. Og jeg blev kun mobbet i skolen. Men nu er der jo sociale medier. Facebook og det her, TikTok og det her. Hvor man bliver, hvis man ikke bliver mobbet på skolen, så bliver man måske mobbet på sociale medier, eller måske helt døgnet nærmest. Altså, folk kan svine hinanden til på sociale medier. Mob uden nogen, der sker nogle konsekvenser ved det. Og i skolerne kan det, altså, der er jo også, kan også være mobning der, så man oplever måske mobning stort set helt døgnet nu til dags, og det er jo pisse ubehageligt at være i. Og man føler sig måske så forkert og ulækker og klam og der er måske mange piger, der tænker sådan. Måske også mange drenge. Og så når man er teenager, eller ved at være teenager, så er det endnu sværere, ikke? I skal bare vide, at I er perfekte, som I er. I er gode nok. Lige meget om I har ADHD, eller et eller andet psykisk, der trykker. Et eller andet. Eller hvis I går med briller, eller et eller andet. Det er okay at gå med briller. Det er okay at være anderledes. Det er okay at ikke kunne se så godt. Og det er okay at have psykiske lidelser. Det er okay at have det svært. Man kan ikke være lykkelig hele tiden. Og alt det pres, som samfundet forventer af en. Jeg kan forstå godt den stress, I har. Samfundet forventer for meget af en. Og man bliver under kaffe rigtig meget stresset. Og I gør det så godt, som I kan. I kan ikke gøre det bedre. I kan ikke gøre det bedre. Og det er okay at sige fra. Det kan jeg sgu ikke i dag. Jeg har lige brug for man selv bliver stresset. Hvis ens venner forventer noget af en også, eller ens venner forventer noget af en, så kan man ikke hver gang stille op og så sige, okay, så kan man sige, at jeg bliver nødt til at lave lektier, jeg er nødt til at vente til i morgen med at se alle ens venner, og så ens familie, og ens skole, hele samfundet forventer noget af en hele tiden. Og det er pisseubehageligt, man bliver så stresset af det. Kaffe? Det er okay. I er okay. I er perfekte, som I er. Og I er smukke, både ude på og indvendigt. Tak. Selv tak. Det er okay at være anderledes. Ja. Hvis I bliver mobbet, så er det fordi, de her der bliver mobbet, de her, der mobber, det er som regel fordi, de har det svært med sig selv og har brug for en ven. Så man skal sige, hvis der er nogen, der mobber jer, er du okay? Har du brug for en ven? Det kan mærke, at vi ikke har det så godt i dag. Er noget, der trykker derhjemme? Har du brug for at snakke om tingene? Dem, der mobber, det er en råb om hjælp. Som regel. Jeg har lige været kaffe. Jeg har lige været i en debat på Facebook, på på TV2's opslag, hvor de havde ved, hvem diamantdronningen er. Elvira. Nej, pigerne på vide. Diamantfamilien. Diamantfamilien. Er ikke nogen, der siger noget? Har I glemt at stemme dem? Jeg har kun set dem på chipsposer. Nå. Okay. Jamen, så kan man også godt se. Men der er folk, der sviner
hende her Elvira til. Mobber og sviner til det voksne mennesker. Det er lige før I er mere modne, mere voksne end de voksne. Er I skræmmende? Ja, hvorfor? Er der voksne mennesker, der mobber og er mærkelige og sviner hinanden til? Og sådan er Facebook blevet. Det er en stor børnehave derinde. Desværre. Gulderis. Man burde, altså vi voksne burde være rolle, burde være mere voksne, end vi er. Det er det jo ikke i øjeblikket. Mange af os ikke er ikke. Altså, det er jo en digital stenalder. Ja, det er stenalderen dengang for mange tusind år siden. Der slog man hinanden oven i hovedet med en kølle. I dag er det digital stenalder. Der slår man hinanden oven i hovedet på nettet. Gulderis. I er bedre end de voksne. I er mere voksne end de voksne. Så ude i fremtiden, så håber jeg, at I tænker, selv når I bliver sure og irriteret over det, der står på de sociale medier, eller I har lyst til at skrive i kommentaren, giv lige 10 sekunder, 20 sekunder, inden I skriver. Nogle gange så kommer man til at skrive noget dumt. Jeg har også skrevet noget dumt nogle gange. Jeg har også været mobber. Jeg har også svinet nu til at være en svin. Det har jeg fortrudt. Agurksalat op på røven. Det har jeg fortrudt. Agurk. Man bliver klogere. Vi bliver alle sammen klogere. Vi lærer hver dag. Også voksne. Også voksne, de lærer også noget. Gud, nej. Hvordan har I det indvendigt? Jeg har det godt. Hvad siger du? Jeg har det godt. Du har det godt, det er godt. Hvad med jer to? Har I det godt? Jeg har det meget godt. Hvis I nu en dag får det svært, og har det svært, og det hele presser på oven i hovedet, tal med hinanden om det. Eller tal med lærerne om det, eller tal med jeres forældre om det. Men man kan ikke have det godt hele tiden. Man kan ikke være lykkelig hele tiden. Man kan også have dårlige dage ret ofte. Altså man har dårlige dage ofte. Man kan ikke være lykkelig hele tiden. Og hvis I ser nogen blive mobbet, eller bliver svinet til, eller et eller andet, hjælp personen. Og sige, det der, det er... og man har jo ikke lyst til at få et dårligt rygte, fordi at man går over til at sige, stop mobning, eller stop, det der, det er ikke rart for ham der, eller hende der. Så bliver man måske selv til grin, tænker man. Det kan jeg godt forstå, man tænker. Fordi hvis man går over og blander sig, så bliver man måske selv mobbet. Jeg ved godt, det er svært. Og man tænker, måske skulle jeg hjælpe, men jeg tør ikke. Det burde man gøre. Kaffe? Er der nogle spørgsmål? Hvor mange år blev du mobbet? Jeg bliver stadig mobbet på TikTok nogle gange, eller andet, hvor folk sviner mig til, eller på Facebook. Sådan er det jo. Altså, jeg griner af det nu, fordi jeg ved, hvor de mennesker, der gør det, de har det svært selv måske, eller der er ikke så meget voksne i dem, når de gør sådan nogle ting, og der er ikke så meget ære i det de gør. Jeg synes, det er åndssvagt. Jeg hviler mest, altså, jeg bliver ikke hurtigt ked af det længere. Jeg synes bare, at det er sjovt nu. De har prøvet at bruge tid på mig. Når de prøver at bruge tid på penge, så er man meget betydningsfuld jo. Så må man være betydningsfuld, fordi man, når folk bruger tid på en. Ja. Ja? Ja, den er her. Det er fordi, jeg mødte Voldemort, jeg er nye Harry Potter. Nej. Det er fordi, jeg havde en kusse. Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde en bekymringsregel, eller jeg havde sådan en rygge, der var dyb. Så prøvede jeg at operere den væk. Agurksalat! Fordi jeg tænkte, jeg skal være lignende, jeg skal se smuk ud jo. Jeg gider ikke til lige lort. Så jeg prøvede at operere den væk, og så blev det så meget værre. Så blev det grimmere. Så jeg ligner virkelig en dobbelt Harry Potter nu. Andre spørgsmål måske? Det er debatterende måde, men det er også svært, ikke? Altså, og nej, jeg kan ikke stoppe mobbningen. Mobbningen vil aldrig nogensinde stoppe med at være her. Der vil altid være mobning, men hvis vi hver sær gør en forskel bedre mennesker, så bliver verden et bedre sted. Jeg kan ikke stoppe helt, desværre ikke, men måske I kan være med til, at noget af det går. Gud mand, jeg kan huske, at jeg havde nogle tics, hvor jeg var sådan her, jeg var barn, da jeg var 6-7 år eller noget, ikke? Jeg vidste ikke, det var Tourette dengang. Efter jeg blev ældre, så er jeg blevet værre. Men har jeg det, altså, jeg trives godt, så har I venner.
Ja. Gummiskæl. Ja. Mm. Det er dejligt. Gud, nej. Det er okay, grinen. Jamen, tekst, det er okay. Det er okay. Jeg kan godt forstå dig. Det er helt okay. Sola. Hvad med dig? Er du nogensinde blevet mobbet? Ja, en lille smule. Ja, en lille smule. Hvordan havde du det? Ikke så rart. Nej. Det er ikke så rart. Kaffe. Er der ikke flere former for sådan en Tourette? Jo, der er mange former for Tourette. Gudrør. Der er også, hvor man ryster meget med hovedet, ikke? Tics. Man lærer meget af sin krop at kende, men man lærer sin krop at kende på en måde, man får flere muskler i benene, og på anden måde, det ser ret vildt ud. Og man, kan man sige, fordi når man koncentrerer sig om, når jeg koncentrerer mig om at gå baglæns og sætte de bakspejl, jeg har, så har jeg ikke så mange tics. Så får jeg ikke så mange tics. Også når jeg er ude i naturen, så får jeg ikke så mange tics, og min ADHD forsvinder næsten også. Jeg er sind ved naturen. Hvad er det, du går baglæns? Det gør jeg for, at alt det her med mobning her, jeg vender det ryggen. Jeg tager afstand fra det ved at gå baglæns. Jeg har også gået baglæns med Nicky Topgaard og statsministeren. Ja, Christian Eriksen også, ja. Og Malte Ebert. Uddreng. Jeg har gået baglæns med en del mennesker og en del skoler. Og det ser trist ud. Hvad siger du? Har du nogensinde sådan fået tæv, sådan et til Lucia? Der har jeg prøvet at få hun på hovedet før. Det er ikke så rart, men altså... Man når ikke at sige i situationen, jeg har Tourette, fordi de misforstår det fuldstændig. Og jeg tænker, han skal have nogen på hovedet om det her. Utroligt med voksne mennesker kan det på, ikke? Mm. Ja. Ja. Hvad sådan til tandlæge, og så du sådan, får det der tekst der? Og hvad? Sådan nogle gange, når du til tandlæge, hvad sker der så? Jeg er så bange for tandlæger, at min hjerne kortslutter, så jeg ikke har tekst heldigvis. Fordi jeg gør sådan. Og det er jo meget godt, at man min hjerne kortslutter, så jeg ikke har nogen tekst, ikke? Spørgsmål? Ellers? Jeg har selv Tourette, så var ADHD, så jeg kender godt det der, så jeg kender godt til det der med sådan at have det lidt svært. Ja. Er du bange for at blive mobbet, ikke? Og du er bange for at vise det? At give slip på det? Ja. Det er i hvert fald ikke rart. Nej. Og du er også meget forstyrret op i hovedet hele tiden. Ja, det kører rundt op i hovedet hele tiden. Hvad siger du? Det Tourettes, har det været meget slemt, eller som du er bedre? Altså, da jeg var lige i starten mellem 20 og 24, der var det nok slemmest, tror jeg. Nu er det ikke så slemt længere, så altså... Og det jeg kan stadig få anfald nogle gange, Tourette-anfald, hvis jeg har haft mange oplevelser, hvis jeg har meget op i hovedet. Det kan godt ske. Hvad siger du? Har dine søskende det? Nej, min søster har ikke Tourette. Min ene søster har muligvis ADHD eller sådan noget lignende. Ja. Har du det ikke svært ved at sove? Ja. Der er mange gange, hvor jeg ikke kan sove. Jeg har ikke sovet 8 timer i træk, som man skal gøre i meget lang tid. Så jeg er kronisk træt. Det er jeg. Men jeg gider ikke sidde hjemme og sove hele tiden, eller være træt hele tiden, eller kigge ind i væg, eller... Det gider jeg ikke. Jeg vil ud og gå, ud og opleve noget. Ud og lave noget. Agurksalat. Okay. Tak fordi jeg må komme og snakke med jer. Guttegris. Det er første gang, I har været stille alle sammen så lang tid. Det synes jeg er rigtig imponerende.
se her. Chatten her. Se, kan vi se chatten hernede, Nikolaj. Delphi 64, det er faktisk min mutti. Og Bjarne 49 med. De har Nørrebro med. Tak fordi vi må være med igen i dag. Super fedt, siger han. Kan Charlotte er med? Hej alle sammen, dem der ser med. Sabrina, dag. Og hej på TikTok. Det er første gang, jeg er på TikTok. Ja, det er ikke TikTok, det er TikTok. TikTok. Nej, TikTok, men TikTok. Nå. Bumser i fissehullet? Nej. Og Flemming er med, og Queen er med. Hold da op, så er vi jo mange mennesker med i dag. Tak for hjerte. Tusind tak for rose. Ej, hvor er du sød. Hej. Hvad så det alle sammen? Hej, det er godt. Gedeknipper. Hej, der er. Vefo 60. Pubeman er med. Puk. Anonym er med. Gud nej, kaparaterne er gået i stykker. Hvad så der? Hvad? Nå. Skal vi lige have dem alle sammen samlet med her. Så Skildpadder på røven. Kære med Rasmus er med. Hej Nikolaj, siger de. Hej. Min tit er flot. Hej Dennis. Der står du foran, der står der. Ja. Goddag du. Hej Tro. 50 er med her. Det er trold. Jeg har 50 herovre med. Okay. Imponerende. Hvor meget er vi herovre? Jeg er 14-12 nu. 12 nu? Okay. Men det er også formiddag. Du er den normalt ikke så langsom, siger Sune. Nej, men det er fordi nogle gange så går chatten, vi skal lige kunne nå at læse med i chatten her i dag også. Jeg har købt en spandauer, fordi du er sød. Nej, hvor hyggeligt. Jeg er i Narskov nu. Vi skal nok komme til sagen lige om et øjeblik. Jeg har en stor pik i lommen. Nå. Hold op. Det er fordi, at Nikolaj han sender live på TikTok, så vi er både på TikTok nu og faktisk også Twitch. Jo. Twitch, ja. Vi er begge dele lige nu, lægger noget. Ja. Ej, nu rykker du forbi kameraet, så skal vi jo dreje kameraet lidt for fanden. Hold nu op. Vi skal da have dig med jo. Ja, nå. Vi skal faktisk snakke omkring mobning. Jo. Ja, vi skal stoppe mobning, og vi skal være nogle bedre mennesker over for hinanden. Lige præcis. Velkommen til Narskov. Tak, Grede. Nu kan jeg ikke huske, hvad folk de skrev til mig og spurgte spørgsmål. Du forstyrrer for meget. Ja, det er rigtigt. Ja, der er desværre alt for meget tidskone, alt for meget mobning på de sociale medier. Voksne mennesker, der ikke kan opføre sig ordentligt, det er frygteligt altså. Der er en, der skriver, du er fantastisk. Nå, men tak for det. Eller vi to var faktisk fantastisk. Ja, tak. Jamen, vi skal ikke gå så meget i dag. Jeg sidder sammen med DJ Sune fra Twitch. Kan jeg vide, om der egentlig er nogle af dem, som mobber andre, der tænker på, hvor går grænsen? Jamen, det er der ikke. Det tror jeg ikke, der er. Folk har det så svært med sig selv, at de bliver nødt til at gøre det. Ja, de har så travlt med en selv. Jamen, de har ikke noget ære i deres liv, af dem, der gør det. Nej, spørgsmål, tror jeg. Skal jeg lige prøve at pause den der chat. Hej Nikolaj og Giasune, hvad mener I og den klikkedannelse, der er voldsom på dansk Twitch? Enten er man en del af hulen, eller også er man ude og æde skovsnegle for at komme ind. Jamen, nu er det jo... Jeg kan jo kun snakke for mig selv, fordi Nikolaj har jo ikke... Han er ikke inde på Twitch, men han kender jo godt til selve... Bare for at nævne mediet. Hvis man tager for eksempel på Twitch, så er der jo mange, der kender hinanden. Der er mere inde i varmen end andre. Ja. Det vil det jo altid være jo. Det er der også på skoler jo. Jeg går Danmark rundt for tissekoen. Nej, jeg går ikke Danmark rundt for tissekoen. Jeg går Danmark rundt kaffe for pikkerøven for... Nej, det er heller ikke det. For at gå baglæns Danmark rundt for at sætte fokus på mobning. Tak, Michael. Det er lidt forvirrende, når vi kører 2 livestream. Jeg har været bad med Hermione. Skal vi se, om der var andre, der skrev... Hej alle sammen. Dejlige mennesker. Hej, det er godt. Og ja,
Vi skal jo til at vi kan virkelig tænke over den måde, vi behandler hinanden på. Og gud nej, og være nogle bedre tissekoner, være bedre mennesker over for hinanden. Men hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål ude på Twitch også, så er I velkommen til at skrive dem i chatten, så skal vi forsøge at besvare dem så godt, som vi nu kan. Det er lidt specielt stream i dag. Det er lidt specielt i dag. Nej, en sofahul for Markus i numsehullet. Nej, det er lidt forvirrende med to. Det giver jeg ret i. Jeg er verdens stærkeste mand. Der er ingen, der kan tæske mig. Min sygdom hedder Tourette. Men skal vi se, om vi kan sætte lidt mere fokus på omkring mobning? Ja, mobning skal stoppes, og vi skal virkelig være nogle bedre mennesker i tissekonen. Vi skal være bedre mennesker over for hinanden. Hvad kan man gøre for at blive bedre mennesker omkring mobning på sociale medier? Start med at skrive sødt til hinanden. Man skal, altså dem, der sidder bag tasterne, er jo dem, der har det rigtig sjovt. Vi skal i hvert fald tale bedre til hinanden. De voksne mennesker, der sidder og sviner hinanden til på de sociale medier. Altså, come on, ikke? Altså. Der er en, der har et spørgsmål til dig, Nikolaj. Der blotter nysgerrig, om du får ondt i hovedet og spændinger, i nakken og skulder og så videre på grund af tics. Jeg får meget ofte... gud nej, jeg får meget ofte migræneanfald. Jeg tror, det er lidt nemmere, hvis nu chatten stiller nogle spørgsmål. Jamen, det er voksne mennesker, der inspirerer børn til at mobbe. Det er ikke børnene, der starter på det. Det er de voksne, der giver... der skulle være rollemodeller, som giver... Agurk! Jeg op i røven! Nej, det er voksne mennesker, der giver... hvad kalder man sådan noget til børn? D'erne til børn, hvad man kalder det. Ja, der giver ordene til børnene. Ja, de ser jo, hvad vi laver. Gitakian siger, jamen mobning er en ting, der allerede startede i børnehaven. Allerede der skal det sættes ind, så man ikke mobber. Det er fuldstændig rigtigt. Men giv bare gas ud i chatten, hvis I har nogle spørgsmål omkring mobning. Også til Nikolaj, eller til mig, eller hvad I finder på. Der er en her, der siger, Jussi, Nikolaj, mig og min far elsker at se videoer med dig. Det er glad for at høre. Mit næste mål, det er jo, at nu går jeg og skal gå Danmark rundt igen. Jeg er jo begyndt på det. Gud nej! Og jeg er i Nakskov lige nu, og i morgen tager jeg til Langeland. Og så Langeland og Fyn og hele Jylland og Tissekonen Sjælland. Jeg har været på Bornholm. Og Møn og Falster og Lolland. Og så, men det jeg regner med at være senest hjemme. 1. oktober. Men hvor er det, du holder til henne? Altså, i Helsingør. Helsingør? Hvordan faldt du sammen med selveste Rune? Jamen, det skulle da et godt spørgsmål. Vi begyndte at snakke med hinanden. Gjorde vi? Jeg har købt nosser. Jeg satte et interview op med Nikolaj Overgaard. Har skrevet sammen med ham i 2 måneder tid eller sådan noget. Nikolaj, rammer du Frederiks værk på et tidspunkt i fremtiden? Ja, det gør jeg. Skolerne har virkelig brug for info og indgående mobning. Jamen, og selv 2 drenge, som oplever mobning næsten hver dag. Især blandt andet deres klassekammerater. De trænger virkelig til en opsang på de lokale skoler her. Storvorte, ja, det gør jeg. Og Vodskov regner jeg også med. Frederiks værk, det gør jeg også. Det gør jeg til september. Nikolaj, er der nogensinde nogen, der har fulgt med på dine gåture kun for at gøre grin med dig? Det kan godt være. Det er der er garanteret nogle haters, der bare går med bare for at skal lave sjov. Nikolaj, han skal lige på toilet. Så kommer han tilbage lige om lidt. Så nu har jeg mig både på TikTok og på Twitch. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Så hvis I har nogle spørgsmål. Det er lidt svært at køre på 2 stream. Men senere, der går vi baglæns i 4900 Nakskov. Der kan man gå med, og det bliver sendt live på min Twitch-kanal også. Jamen, der er jo, ja, det er godt tricky, at jeg har tissekonen, at jeg har fisesaft, nej, jeg sender live på 2 kanaler. Fisesaft, ja. Spørgsmål til det, er der noget, der tækker i din Tourettes? Jamen, jeg har lige læst det, Ja, altså voksenmobning er altså noget, det er åndssvagt. Noget af mit tics værst, det er nok, når jeg sender live på 2 kanaler. Hvad har været din grimmeste oplevelse? Jamen, det jeg har fået tæv jo før. Det er din værste oplevelse? Ja, det er jo nok. Altså, det er jo ikke så rart at blive tæsket. Men var det på grund af din Tourettes? Ja, eller? det er det. Ej. Fiskepinden. Hvad får folk til at gøre sådan noget, ikke? Jeg ved det ikke. Dem, der mobber, de har ikke noget ære i deres liv.
Fordi de, altså når, især over på de sociale medier, når de mobber på de sociale medier, så er det ikke noget forståelse for andre mennesker, og de har ikke noget respekt for andre mennesker. Ergo, så er de æreløse. De har ikke noget ære i deres liv. Nej! Der er en, der hedder Sir Random, der skriver, hvordan har du med, at folk griner af de ting, du siger? Jeg er ligeglad. Fuldstændig ligeglad. Ja. Jeg kan kun grine af det, du. Ja. Jeg oplever tit i de busser, når mindre børn sidder bag og bliver de smidt væk. Tusind tak. Jamen, det er forfærdeligt. Der er altså mange, der hater på Facebook, og altså, det er så barnligt, man. Jeg forstår ikke, hvordan en voksen menneske kan opføre sig sådan. Der er en, der siger, at Nikolaj, Twitch er vores problemgrupperinger. Det vil sige, at nogen holder udenfor for følelsen, at de ikke gør det godt nok. Gør de også i skolen, jo. Ja. Og det er jo det. Man skal blive bedre til at hjælpe hinanden. Ja. Også på Twitch. Ja. Hvad står der der? Og det skal man også på TikTok. Husk det. Fiskepinden har jeg i lommen. Jeg har den i lommen, for helvede. Fiskesaft? Nej, det er ikke svært at sige. Man er, som man er, og det skal man ikke lave om. Er det ikke rigtigt? Ja. Man er, som man er. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor folk ikke bare accepterer. Det er godt, Jesper. Krummesangen, den burde alle gå ind og høre. Hvad for en? Krummesangen. Krummesangen, ja. Man er, som man er. Ja. Jeg er også blevet mobbet i skolen før. Det er jeg også for hele... Men jeg har også selv mobbet andre. Og stoppede også med det igen. Så lad være med at mobbe det ude. Der er nogen, der kører på mig her i hvert fald. Er det det? Ja. Så kører dem over. det er jo sådan noget, jeg kalder små børn. Nogen, der mobber andre. Altså, lad være med det. Også på TikTok. Ja. Opfør jer ordentligt. Jeg er selv blevet mobbet her på Twitch. Det er nederen. Det går mundt. Det er der rigtig mange, der er her på Twitch. Blev mobbet. Det blev, jeg ved ikke, om jeg Stop mobning alle sammen. Lige præcis, stop mobning. Stop mobning. Wii! Gummiged om røven. Nej, det skal I skrive. Tidskolen. Sådan, mand. Hvis man er enig i, at man skal stoppe mobning, så håber jeg også, at alle kigger med ud på Twitch, så vi kan stoppe det her mobning her. Og være gode ved hinanden. Altså, fordi man ikke snakker godt sammen, så kan man jo, behøver man ikke være dårlig menneske. Vi snakker også omkring mobning, og I er også velkommen til at stille spørgsmål omkring mobning. Jeg har en stor pik i lommen. Men det er lidt svært, når man sender live 2 steder. Ja. Både på TikTok og så på Twitch. Så er det lidt svært at holde fokus et sted. Ja. Så man skal stoppe mobning alle sammen. Stop mobning, jeg gerne ville holde fokus et sted, så er det sgu lidt svært. Men kunne alle dem der på din TikTok ikke hoppe over på Twitch-kanalen, så vi havde fokus et sted? Jeg tror ikke, de har Twitch. Så kunne I oprette det. Det er gratis, ligesom TikTok er. Jeg giver ikke det der. Jeg hoppede fra TikTok DJ til Sune. Twitch, for den laggede vildt over hos Nikolaj. Stop mobning, ja. Han hedder DJ Sune. Ja. Det er fordi, jeg laver både livestream og spiller musik. Stop mobning, ja. Lige præcis. Vi skal være nogle bedre mennesker over for hinanden. Vi lever i 2024. Og det kan ikke passe, at vi er nogle onde over for hinanden. Polarberg, stop mobning. Sådan skal det være, min ven. Jeg har også en gave til Nikolaj senere. Nå. Ja. Ja, det lyder godt. Det har vi. For mig og hele mit community herude. Det er sådan noget, vi kan på Twitch. Jeg har en stor pik i lommen. I forhold til TikTok. Jeg er en nakskov lige nu. Jeg er en nakskov. Ja, jeg er en nakskov. Ja. Okay. Der er et spørgsmål til dig her for The Anonym. Hvilke ændringer eller forberedninger kunne I godt tænke jer her på Twitch? Altså husk at holde den gode zone. Altså hvis du var en streamer på så vil jeg have... Hvilke forberedelser og ændringer kunne du tænke dig? At hvis jeg skal lave vlog, hvis jeg skal det, så vil jeg gerne lave vlog, og så skal det skulle man kunne gøre. Men at lave videoer, som man kan have liggende på sin væg. Det kan man også godt have, man kan gemme den i 30 dage. Nej, det er kedeligt. Men det er fordi, at Twitch er jo en anden form for medie end TikTok er. TikTok er jo lidt ligesom Instagram, hvor man kan lægge videoer ud og gense dem. Jeg kan ikke finde min dealer, jeg tror, den er for lille til mig. Har den en anden størrelse? Jeg vil gerne have en anden størrelse. Jamen det er larmende op i hovedet og have Tourette. Forstyrrende hele tiden. Det er svært at sove. Jeg kan desværre ikke få stoppet mobningen. Altså, der er bare så meget mobning lige nu, at
folk begår selvmord. Folk lever, har det helvede. Deres trivsel er slemt. Folk har det helvede til. Vi kommer aldrig til at stoppe mobning helt, det ved jeg godt. Det kommer aldrig til at lade sig gøre. Nej. Det ved jeg godt, men vi kan gøre en forskel for helvede. Vil det være bedre at skabe fællesskaber, der vil... Ja, det er rigtigt. Godt. Med smil og kærlighed kommer vi nu længst. Det gør vi altså. Det kommer vi længst med. Jamen, jeg kan mærke virkelig meget. Jeg kan mærke, at jeg virkelig gør en forskel for mange børn og unge. Jeg er nærmest blevet en kult for dem. Jeg gør virkelig mange ting for dem. Prøver at snakke med dem og forstå, hvordan de har det. Altså, jeg kan huske, hvordan jeg havde det. Det går pisse ondt at gå i skole nogle gange. Fissesaft. Du bliver mobbet gennem hele skoletiden, men det siger mere om dem, end det gør om dig. Altså. Lige præcis. Nikolaj, kan du føle, du gør en forskel med at stoppe mobbing? Og det tror jeg helt sikkert, han godt kan. Det er jo det, jeg snakker om med. Altså, hvorfor skal man skrive sådan noget? Det forstår jeg ikke. Hvad? Jamen, det... bare lad folk... Lad mig blokere dem. Blokere det. Bare lad det har jeg andre til at gøre. Nej, bare lad være med at blokere dem. Fuldstændig blokere, fordi så får du større eksponering og flere følgere på den måde. Ja. Det giver dig jo flere følgere på den måde der. Ja, men det kan være, at man ikke gider at have sådan nogle følgere. Nå, altså hvorfor fanden det forstår jeg ikke. Jamen, der er jo ikke nogen grund til, at skal have nogen til at følge en, fordi de skal mobbe en videre. Jo. Nej, men det er jo ikke sådan, jeg mener. Det er strategisk smart at bare lade folk mobbe. Man griner bare af dem, og så kommer der flere følgere til en. Ja, men kan man bruge dem til noget? Ja, det kan man godt. Okay. Folk, der bliver mobbet, er også ofte nogen, som selv er blevet mobbet. Men alle har en fortid jo. Jeg er 34. Alle har en fortid jo, og gjort nogle dumme ting i deres fortid. Men ja, selvfølgelig. Jeg kan bare godt være bedre mennesker, ikke? Man skal kunne grine af tingene. Ja. Jamen, jeg kan huske, at jeg havde min første tekst, da jeg var 6-7 år. Men dengang vidste vi ikke, det var Tourette. Hvad hedder det nu? Så blev det så værre. Min Tourette blev så værre. Så blev det, da jeg blev ældre, blev det værre. Og jeg, desværre begyndte også at tage mange stoffer. Og efter jeg stoppede med de her stoffer her, så kom det tredobbelt igen. Altså det min Tourette. Så fik den fuld skrue. Det er ret irriterende. Jeg kunne helt Danmark rundt baglæns, mest baglæns så meget som muligt, for at vende mobning i ryggen. Det er 5. år, jeg går Danmark rundt. Goddag! Og lige nu er jeg i Kusse. Nu kæft, Nikolaj. Gud. Lige nu er jeg i Nakskov. En, der spørger, det ikke er et spørgsmål om at fange forældrene til de mindre børn, så de stopper stepper op og lærer deres børn nogle sociale færdigheder. Men det kommer an på, om forældrene har svinet nogen til inde på Facebook, fordi så børnene ser nogle ting. Ja. Mobning skal vi simpelthen sætte fokus på. Vi skal vende mobning i ryggen. Og det gør vi også senere. Hvad? Der vender vi også mobning i ryggen. Ja, vi går baglæns her i Nakskov her. Hedder hun Christina? Ja. Men du ved jo ikke, desværre ikke, hvad deres privatliv er. Du ved ikke, hvad de kan finde på at sige og gøre, når de er alene. Vi kan ikke, sådan noget kan man desværre ikke styre. Men man kan sige til dem, prøv at høre, altså det med mobning her, ikke? Det er sgu ikke, altså, det ødelægger en menneske. Altså, det... Hvis jeg var en Nakskov, så var jeg gået med jer, det er helt sikkert. Ja. For Nikolaj gør en forskel. Det er jeg glad for, at folk synes. Jeg ved, hvordan jeg selv har været over for andre mennesker engang, og jeg ved, hvordan jeg selv følte, da jeg blev mobbet. Og det er ikke rart. Jeg regner ikke med, at jeg skal gå næste år. Jeg skal ikke Det er for tidligt at gabe. Det smitter. Ja. Det er fandme også mange timer, altså. 3 timer. 3 timer, ja. Ja. Men det er ikke sikkert, at du holder 3 timer. Nej. Det er nok rigtigt. Jeg arbejder faktisk på at gå med en af kongehuset. Baglæns.
Det tror jeg Hvis du lige kommer til at gå med kongen og dronningen og børnene, så er det jo prikken over i. Ja, Så har man også gjort det godt. Ja, så har man gjort det godt. Og husk nu, hvis I har nogle spørgsmål derude, så smid dem i chatten. Så skal vi nok, om ikke så skal jeg nok forsøge at læse dem op, hvis der er. Ja, hvordan er fik Tourette? Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal... Det er noget, man er født med. Det er noget, man er født med, man kan godt, men selvom man er født med det, kan man godt få det kan man ikke få det lige når man bliver født, eller når man er barn, eller... Det er noget, der vokser i sig, når man vil, man bliver. Det er lidt svært at forklare. Jeg havde ikke så meget, da jeg var barn. Tror du holder til kl. 14 med at være live? Det ved jeg ikke. Eller så må du sige til. Ja. Hun glæder sig til, at du kommer til Haderslev. Ja, hun Haderslev, ja. Hun har hypnose. Hun fik hypnose, så der forsvandt hendes Tourette. Hvem fik hypnose? Stine Sarah, hende der havde Tourette. Hun fik hypnose. Der er en her, der har en ven, der har Tourettes. Måske det er derfor, jeg ikke bemærker tics så nemt som de fleste andre. På frit, op i numsehullet. Ikke nogen har en plan. Vi skal huske at stoppe mobning. Altså, nu store næser. Vi skal huske at stoppe mobning og være nogle bedre mennesker over for hinanden. Vende ryggen til mobning. Altså, vende ryggen. Jeg går baglæns rundt for at vende ryggen. Så meget baglæns som muligt, selvfølgelig. GTK, han ved ikke, om det er et dumt spørgsmål, han skal til at stille dig. Ja, jeg er stadig narsko, ja. Men risikerer du at vågne om natten med Tourettes? Ja, det gør jeg. Jeg vågner meget. Jeg sover ikke så tit. Eller jeg sover ikke nok. Jo, det er de der sugende. Det er mig, ja. Min fisse hedder Finn Holger. Jeg vil ikke sige, hvor jeg er i narsko. Nej. Det er dumt. Gud nej. Den holder vi for os selv. Ja. Jeg har gået omkring 250 km i alt indtil videre i år på turen. Gud nej, børn. Jeg mangler stadig over 2.500 km nu. Jeg spørger, om du har planer om at komme til Lolland igen på et senere tidspunkt? Ja, måske næste år eller næste år igen. Jeg ved det faktisk ikke, fordi jeg tror, min tur slutter i år. Altså, ja. Jeg tror, det slutter i år. Og så vil du holde noget pause med det? Ja. Ja, stop mobning. Vi skal huske at stoppe mobning, være nogle gode mennesker over for hinanden. Gud nej. Vi skal gå baglæns, eller det behøver vi ikke gå baglæns, men vi kan bare vælge mobning ryggen. Og vi skal stoppe mobning. Vi skal være bedre mennesker over for hinanden. Jeg skal lytte til, hvad Nikolaj svarer. Jamen, jeg kan jo ikke vide, at han har læst det inde i hovedet, jo. Nej, det er rigtigt. Okay. Ja, jeg har ADHD, og jeg har OCD. Gud nej. Nej. Vi skal virkelig være bedre mennesker. Altså, vi er virkelig ikke særlig søde mod hinanden. Jeg får også tics i søvn, det har jeg fået at vide i hvert fald, og jeg har også selv lagt mærke til det. Bedste råd, hvis man er blevet mobbet? Men det er bare at grine af det, og så være fuldstændig ligeglad med, hvad folk siger om en. Ja, der sker mange ting lige nu. Mobningen kan jo påvirke folk noget så forfærdeligt og ødelægge dem. Jeg giver dig fuldstændig ret af. Det er nemlig rigtigt. Vi klarer den sammen er vi stærke. Folk mobber, fordi det får dem til at have det bedre med sig selv. Så dem, der mobber, må være nogle triste stakler, siden de har behov for at nedgøre andre, for at få det godt med sig selv. Det var fuldstændig ret. Fuldstændig stop mobning. Hashtag stop mobning. Ja, det er rigtigt. Alt omkring den voldsomme mobning, der er på Dansk Jazz. Isærhed inden for musik og DJ. Hvad man kan gøre ved klikkerne. Men det er lidt svært at svare på. Det kender han intet til jo. Men han har et vigtigt budskab. Det er, at jeg håber, de kigger med. Vi skal vende mobning ryggen og være nogle bedre mennesker over for hinanden og være søde mod hinanden. Ja, lige præcis. Så jeg håber, at de DJ'er, dem der er på Twitch, som holder andre ude for og så videre. Jeg håber, de kigger med, og håber, de får et indblik i, at vi skal stoppe mobning, og vi skal have et godt sted at være på et socialt medie også. Og sprede gode kammer til alle. Mikkel Brikke render rundt med social angst på grund af mobning i skolen. Ja, det er ikke rart. Men vi skal stoppe mobning. Vi skal simpelthen være bedre mennesker over for hinanden. Hold op. Men jeg tror aldrig, man kan stoppe mobning helt, og det kan man heller ikke på Twitch. Der kan du heller ikke stoppe det helt, og det kan du heller ikke på TikTok eller nogen andre steder, eller i skolen. Man kan ikke stoppe det hele, nej, men man kan være med til at gøre en forskel. Ja. Det kan jo være nogle af dem, der kigger med, som
Har I en af dem, der holder nogen udenfor, kigger med, og så bare man har ramt 2 af dem, så har man allerede gjort en forskel. Mobning hører naturligvis ingen steder hjemme, lige præcis. Det ved jeg godt. Vi ikke kan stoppe mobning helt, men vi kan gøre en forskel, tænker jeg. Ja. Gøre en forskel for mange mennesker. Nikolaj, du lytter vel også til, når de Sune spiller op til ved. Nej, men Nikolaj har ikke Twitch. Mobning er aldrig sjovt, og i folkeskolen blev jeg mobbet så meget, at jeg var ved at tage livet dengang. Husk at være god ved hinanden, lige præcis. Ja, vi skal være gode mennesker over for hinanden. Han har ikke fået nogen gave endnu, nej. Det kommer. Jeg har Tourette, så jeg kan ikke gøre for. Han er meget mere normal. Jamen, jeg er også Tourette, jo. Ja, det kan ikke gå for det, det er jo det, der er den store forskel på mig og Nikolaj. Ja. Nikolaj, han lider både af Tourettes og ADHD. Ja. Jeg har ingen af lidelserne. Ja, det har jeg, Jesper. Så på den måde så fungerer, hvad kan man sige, min hjerne på en anden måde end Nikolajs. Nej, jeg er kun 34, Mikkel, og jeg... Men derfor er Nikolaj stadig et sødt menneske. På baglæns Danmark rundt for at sætte fokus på mobning. Leger du, at du har Tourette? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har heller ikke lige tænkt over med 2 streams samtidig. Så skriver jeg spørger, om jeg har et problem. Ja, du kan bare komme over til mig og spørge om det jo, ansigt til ansigt. Det er det, som jeg mener. Det er nemmere at sidde bag tastaturet og skrive sådan nogle ting, end du ansigt til ansigt. Han har ikke noget ære til liv. Jeg er bare en lille internetgriger, der har ikke noget ære til liv. Folk kalder mig en legende. Det gør de også mig. Hvad? De kalder også mig en legende. Nå, okay. Så er vi 2 legender. Tænk sig 2 legender så. Jo, jeg bliver træt af min Tourette, det gør jeg sgu. Ja, der kører 2 stream her. Han kører på, hvad hedder det, TikTok. Ja. Og så kører jeg på Twitch her. Så det kan godt være lidt forvirrende. Ja, der kommer et opfølgningsstream, der har jeg lovet dem med at fortælle dem om hvordan det var at følge dig en dag. Flagermus op i røven. Så spreder det. Nå. Så kan det være, at det ikke er så forvirrende med 2 stream kørende, når der kun lige er mig, der er her lige nu. Det var sgu lidt spændende. Et spændende stream i dag. Jeg har ikke lige regnet med, at Nikolaj skulle lige pludselig køre med TikTok også her, samtidig med livestream på Twitch. Det er derfor, det skaber sgu kaos i mit topstykke. For fan, men jeg kan ikke lige gøre noget ved det lige nu. Men der kommer opfølgningsstream, hvor I selvfølgelig til dem, der lyst på Twitch har lyst til at deltage i og snakke lidt omkring oplevelsen med at møde Nikolaj og hvordan det var at følge hans dage her i Nakskov, som vi gjorde i går. Det meste af en dag fulgte jeg med ham rundt i går, og vi var også på skole til noget foredrag og sådan noget. Også ude at tage nogle billeder med ham, gøre noget nyt billede til sin profil. Jeg tror, vi tog over 100 billeder eller sådan noget. Det var helt vildt. Det var sjovt at være fotograf. Det er også derfor, det var lidt forvirrende i dag. Jeg havde ligesom planlagt, skal man sige, dagen op i topstykket, og så... jeg vil gerne i den retning, men nu er vi sådan her i alle retninger med 2 forskellige stemmer, der snakker det og det og det og det og det og det og det. Det vigtigste fokus har været i dag at sætte fokus på mobning. Stop mobning. Så jeg håber også, at der er nogle af jer, eller jeg håber, at de fleste af jer, både på den ene og den anden kanal, har fået noget ud af det i dag. Tænk over, hvad I skriver. Fokus på mobning. Før du lige går til tastaturet og tænker, skal jeg ikke lige svine ham eller hende til? Så lige tænk en ekstra gang. Det kunne godt være, at jeg skulle gøre det. Det kunne godt være, at man bare skulle sende en glad smiley eller et eller andet, og så sap videre, hvis man ikke bryder som person. Kæmpe ros til dig, at du gør et sindssygt godt stykke arbejde. Skulderklap herfra. Jamen tak. Lige præcis, og jeg også der er ramt af mobning og dårlig behandling på social medier, Twitch, som jeg streamer fra, de må stå stamme. Det er min Mutti, der siger, at skulderklap for dagen i dag. Der er en, der har et spørgsmål til dig her. Det er Fugleman, der spørger, hvordan det er at gå Danmark rundt. Jamen, det er hårdt. Det er hårdt at gå baglæns. Nej, nu hedder jeg Fedtmul. Jeg har købt en røv. Nej. Kan man købe sådan en? Jeg glæder mig til at puste den op. Lige præcis, Christina. Uanset hvilken platform man bruger, så burde man tale jeg er kage med.
Det er nemlig rigtigt. Ja. Netflix han siger, at han synes, det er fedt at joke med de ting, der bliver sagt, og at man kan grine af det. Og så at det hele bliver til en positiv ting. Respekt, jeg synes i hvert fald, det er underholdende og samtidig et vigtigt budskab at komme ud med. Ja. Jamen, et barn på der er i anden klasse, der har bedrevet med sin Tourette. Der er jo en grund til, at man bliver mobbet. Det er jo en grund, det er fordi personen, der mobber, ikke har det svært med sig selv. Så man skal gå over og sige til den person, jeg kan godt mærke, at du har det svært med dig selv. Jeg kan godt mærke, at du har det svært. Siden du mobber mig, så har du åbenbart brug for beset, og jeg vil gerne være din ven. Jeg kan mærke, at du har det skidt med dig selv. Gud nej. Dem, der mobber, de har ikke noget ære i deres liv, de har det svært med sig selv. Det er også at bringe det ind over på Twitch lige præcis. Der er jo faktisk ikke rigtig nogen på Twitch, som har taget det her emne herop. Men det har jeg gjort nu. Og jeg håber, at de her fantastiske streamer her på Twitch også, der har mod på at tage emnet mobning her på os. Tag det op. Ja. Spred budskabet. Sammen. Stå stærkere og fortælle, at mobning er ikke en god ting. Hold ja, en Batman op i røven. Hold nu kæft, Nikolaj. Men der er meget mobning på den danske del af Twitch. Det er rigtigt. Men altså, selvom man ignorerer mobning, så vil det stadig være mobning. Selvom jeg går baglæns, så vil det stadig være mobning. Vi skal bare prøve at huske på, hvis vi bare bliver bedre mennesker overfor. Så hvis vi bliver bedre mennesker, så vil der være mindre mobning. Det tages meget mere op her på Twitch omkring mobning. Vil du smage? Sammen står vi stærkere her. Det er vi nemlig. Han vil meget gerne svare på ting. Ja, men altså, nu har vi sendt live i halvanden time, tror jeg, det er halvanden time. Jo, 2 timer faktisk. Ja, min stemme kan slet ikke mere. Så det er ikke en 12 timer? Nej, det er ikke en 12 timer, det er det sgu ikke. Jeg fandt givet også til live i 12 timer. Ja, jeg gjorde det. Jeg spiller jo musik på Twitch også jo. Ja, okay. Og laver de her livestream, ligesom vi har nu. Jeg har faktisk været online i Twitch i 24 timer med at spille musik, hvor jeg havde en masse forskellige DJ'er indover. Hold da kæft. Her i sommer sidste år. Jo, tusind tak, Bente. Jeg håber en dag, at vi kan snakke om de problemer, der er på Twitch på den danske del, tænker jeg, at det er. Ja. Det kunne være super godt, men uanset hvordan vi vender og drejer, så tror jeg aldrig, du får alle personer med i over, men hvis man får en håndfuld af dem, og vi kan snakke frem og tilbage, en god dialog og det hele, så det vil sgu være fedt. Jeg lægger gerne stream til. Ingen problemer. Q420, jeg synes, det er et stærkt budskab og stærk kamp, Nikolaj gør fuld respekt herfra. Lige præcis. Tusind tak. Ved I det? Så lige med, så får jeg en reklame, når Nikolaj får en gave. Jeg har jo en gave til dig også. Nå ja, det er rigtigt, ja. Det har du glemt? Jo, ja, nej. Det ved jeg indhold det bare. Jeg ved det. Gud nej. Der er desværre nogle danske grupper og klikker, der vokser så store og absolut ikke behandler andre pænt. Ja. Nej, lige præcis. Og det er der rigtig mange, der gør. Nogle er større og behandler ikke andre. Jeg vil stadig ikke være den samme, uanset hvor stor jeg er på Twitch. Flere og flere forlader Twitch, ja det gør de. Lige præcis. Det hjælper ikke at kigge væk. Vi er nødt til at stå sammen og blive ved med at bringe det op. Ja. Ellers ændrer det sig ikke. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Så tænker jeg heller ikke, at jeg heller ikke har meget energi tilbage. Nej, jeg skal også være klar til baglæns til fokus på mobning. Nej. Kan jeg godt vide, hvem I er med navnen? Ja, man kan jo altid nævne mange navne, men det kommer man ikke langt med jo. Kom så alle sammen, kom så alle sammen. Ja, jeg tænker, Dansemus, du har garanteret gæster. Man lægger hurtigt mærke til det, når man kommer ind på nogle forskellige streamer. Aldrig set eller hørt det, så må du være inde lige få. Set hvad? Hørt hvad? Set eller hørt nogen mobber andre, eller snakke nedladende til andre eller noget. Hold op, det er vildt. Ja, så herinde på Twitch. I må have en fantastisk dag, I to dejlige mennesker. Er du færdig der på jamen, jeg er snart færdig. TikToker der, så har jeg en gave til dig bagefter. Ja. Som jeg håber, du vil blive glad for. Skal folk se med her? Ja. Okay. Det er så bliver folk jo nysgerrige. Hold du store pikkemænd. Men så kan de jo hoppe over på min kanal for at se, hvad gaven indeholder. Ja, man. Godt lavet det her, lige præcis. Tak fordi der er så mange, der kigger med. Bananrepublik. Gud nej. Men det slår også ikke det bedste, du har sagt indtil videre, mens jeg har været sammen med dig. Hvad har jeg sagt? Kan du huske det? Nej. Havde vi overtaget billeder? Kan jeg ikke huske. Jamen, så skal du høre den. Du har en orangutang op i røven, hvor jeg sagde til dig, det går 5 måneder, en orangutang op i røven. Er du klar, hvor stor en orangutang er? Golfbold. Nej. Det er altså den bedste.
Du ved ikke så meget om det. Jeg Det er jo, at I dem, kunne gå baglæs med mig. som blev ramt på Twitch. Jeg kommer kun hos enkelte DJ's. I kan stoppe mobning og være nogle gode mennesker over for hinanden og vælge mobning ryggen. Jeg glæder mig til at se, hvad gaven er også. Ja, tak for alt, du gør, gud, Nikolaj. Den er til dig. Tak. Og tak for at have planlagt dette. Ja, selv tak. Lige om det, så skal vi give Nikolaj en gave. Til alle, der bliver udsat for mobning, jeg holder aldrig op med at forsvare jer og råber op om det, der sker lige præcis ejer. Nå, Nikolaj, vi har jo når du lige har tid, så har jeg en gave til dig. Nå, hvad siger du? Jeg siger, at vi jo faktisk har en gave til dig jo. Ja, fortæl om. Det er sgu meget sødt af jer. Der er 2 ting til dig jo. Skal du bare se, Nikolaj? Det her, det er den ene gave. Jeg synes, du skal pakke den op. Jamen tak da. Ej, hvor sjovt. Hvad står der her? Baglandets mod mobning. Sejt, man. Og vise den Sovs i gryden, du. Lummesehår. Baglands mod mobning. I 4900 Nakskov. 2024. Ved du, hvad det er? Jo, det er en kaffedunk, eller kaffeting. Til resten af din tur. Ja, til kaffe. Kaffekop. Ja, det er godt. Det er altid dejligt med kaffe. Vi har en ting mere til dig, Nikolaj. Hvad er det? Det er, at mig og mit community her, Ja. vi har skulle samle mønting til dig til resten af Danmark. Nå, Rundt her. hold da op. Du skal have med. Fordi vi sætter stor og kæmpe respekt i det arbejde, du gør med at sprede budskabet med at stoppe mobning. Ja, Det er en mønt, jeg gerne vil overføre til dig på MobilePay til det nummer, du gerne vil have. ja, det er da På, flot. på over 2.000 kroner. Det er flot, hold da op. Det Er er du mange regnet med penge. Nej, det havde jeg sgu ikke regnet med. Det er mange penge. Så du kan komme godt igennem resten af Danmark. Ja, det er fandme flot. Og jeg har faktisk lovet mit stream her og vist den, at vi overfører det live her. Ja, Så har vi faktisk også hende, der hedder Borlund her på min Twitch-kanal. Kan du huske, at jeg snakker om de her perleplader her? akkurat. Ja. For hver perleplade, Gud nej. jeg har fået solgt, gik det jo faktisk en donation til dig og til bekæmpelsen mod kræft. Ja, Det synes jeg er godt. det synes jeg er flot. Det skaber sgu noget. Lige at have overført beløb til ham. Og faktisk så er det 2.087 kroner. Hold da op. Det er flot. Kan du se, der er 2.087 der? Det er fandme flot. Han har sendt det. Det er fandme sødt. Tusind tak til at bade sammen. Nu vil jeg også hjem og tage en lur. Tusind tak for tusind tak. Altså, det er fandme flot af jer. Så tusind tak til alle jer, der var med til at give bidrag til Nikolaj. Jeg ved, det varmer hos ham, så han kan komme videre igennem Danmark. Verdens bedste følger, lige præcis. Verdens bedste følger. I er DJ Sunes legender. Fordi de er lige i gang med at indstille til kameraet der, Nikolaj, så skal de nok svare. Hvad filmer han til? Jamen det er et lokalt tv. Vi skal nok lige prøve at filme fremad her også. Når de alle sammen her går baglæns her. Jeg vil sige, det er lidt underligt at gå baglæns. Og Nikolaj? Hvad? Det er lidt underligt at gå baglæns. Nej.
skide seje. Ja. Ja. Har du styr på det? Nej, det har jeg ikke. Bare du driver mig, hvis jeg fatter Nikolaj. Nej, det gider jeg ikke. Nå, det giver du ikke. Det er simpelthen så fantastisk at se. Jeg forsøger at få, Vi er fumlegængere. at få os alle sammen med, ja. Når vi Der togskin op røven. er sgu mange, der er seje her. Selvom det er lidt af en udfordring, ikke? Jeg har heldigvis spejl. Ja. De ser gået skide. Går vi lige forbi politistationen. Skal vi spørge, om de har en donut, eller hvad? Men du ved godt, at måske er det fumlegængeri. Fumlegængeri. Ja, vi går på baglæns. Det ved man aldrig jo. Min numse er død. De er seje. Mega gode, mand. Det er et godt spørgsmål. Det er jo fordi, ja, det er jo Filmer vi lige på politistationen her. Ui, Vi har taget skilten. nå, jeg tager skiltet. Ja. Der findes så mange unge mennesker. Togskinner. Prøv at se, hvor mange her, der går med. Det er helt vildt. Du kan ikke huske, hvor vi skal. Vi skal lige over vejen her. Lige over vejen. Nej, du Husk at se herfor. Folk kigger meget specielt. Sådan, hvad fanden sker der her? Det ved jeg sgu ikke. Hvor skal vi fortsætte hen? Vi skal op igennem gågaden her. Hvor er vi lukket? I vores smukke by. Ja. I Nakskov. Undskyld. Der var en pæ. Pas på. Jeg skal da bare lidt. Se, hvor mange vi er med. Og gå her. Velkommen ind for et dunk. Jeg skal lige... Vi følger bare med. Vi følger bare med. Og hvis I undrer jer over ham, der går med kamerastativet, så er det fordi, at han er i gang med at optage og filme til web-tv'et, Nakskov Web-tv. Så man kan se det indenfra også, for nogle andre vinkler. Så bliver vi spredt. Så bliver vi spredt alle sammen. Kan vi vide, om politiet kommer og går med? Ja. Vi går baglæns hele banden. Vi har fået en masse psykose. Torstrøm. Der er fri passage på midten her, så rammer man ikke noget. Folk kigger mærkeligt på det. Ja. Jeg synes, det er så sjovt. Ej, det kan man kan gå sådan lidt og... Hey, vi skal kigge forbi dig nu, ikke? Nu er de fleste af dem bag mig. Det gør vildt ondt i lungene. Cecilia, det var det navn, jeg hørte på stream. Var det der på, hvad hedder det der nu? På Twitch? Hallo, mester. Ja. Mester. Er det ikke Cecilia, som var det Cecilia, der var med? Ja, der var en, der hed Cecilia, der var med i dag. Er du på det der twist der? Nej, okay. Nej. Ja. I skal ikke gå med? Ja, det er det i hvert fald. En sød hund. Og så hvor mange mennesker, der er her, der går med her bagved. Det er helt vildt. Det var myldretid her på toget. Ja, så havde vi nok ikke kommet igennem. Nej. Ulle? Mutti. Det er min mor, der kommer kørende der. Kan hun køre den i bak? Du er nødt til at køre den bak. Kør bak her. Det er Mutti, der kommer kørende der, du. Ja! Har sidespejlene. Kom så. Ja, det er min mor. Ja, det er Mutti. Skal du ikke køre med? Gå med baglæns, din søde. Stop, Bobby. Borgerlån.
så må du sige til dem alle sammen, Min tissekone er gået i stykker. at jeg er stolt af jer. Hun er stolt af os, Borglund. Jo. Hvad? Hvad siger du? Hun er stolt af os, Jammer. Borglund. Flaskesamling op i Du må hilse din mor, det skal jeg nok kalde giks. Gud, nu dør baby sgu. Altid når det ikke er myldretiden. Hvad? Det er altid når det ikke er myldretiden. Alle de mennesker, I kan se bagved os her, dem der er her, det er nogen, der går med os nu. De er bare lige et skridt foran os, fordi vi går lidt langsommere, mig og Nikolaj. Jeg har ikke Frugade. Det er en Frugade. Ja. Det er fruen, der har haft lov til at være på den gade. Du. Ja. Hej. Du er med baglæns, du kan Ja, det er det. Selvfølgelig er det. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Er Lucy? Det er godt. Det er godt, du kan det. Ja, det er altid værd. Så derfor vender mig op i ryggen. Du kan gå med, baglæns. Sammen med Nikolaj. Hvad hedder du? Melanie. Det er et flot navn. Ja. Så kom der endnu en, der kom med og kiggede baglæns. Hvor er det fedt? Ja. Det er dejligt. Ja. Solmand. Nå, han går baglæns. Prøv at se. Han gik baglæns med en vindue, eller hvad det var. Jeg går baglæns hele Danmark rundt. Skal I gå med? Det er simpelthen 4 gange, jeg gør det. Jeg har gået baglæns mange gange før. Tisco? Ja, jeg har Tourette. Der er blevet meget med, ja, alt muligt lort. Hej! I kommer bare til at gå med. I kan bare gå med. Hej, kom bare med! Hvad siger du? Gå med. Tak. Men hun var skide sød. Ja. Elby. Elby 64. Hvad siger du til det? Så nåede vi torvet. Så kan man lige hvile benene lidt, hvad vil jeg sige. Hun er i luften. Og du ser, hvad jeg har sørget for, at solen den kom frem? Skal vi gå baglæns, eller skal vi hjem? Så nåede vi op på torvet her i Nakskov. Og lige så skal vi til at gå retur igen. Jeg kan godt mærke, at man ikke er vant til at gå baglæns. Der står dem, der filmer til Nakskov Web TV. Jeg kan godt mærke, at man har gået den anden vej. Hvad siger du til det, Nikolaj? Det ved jeg ikke. Så skal vi til at gå baglæns igen. Ja. Ja. Hvad skal det? Skal vi gå baglæns til Rema igen? Ja. Nu fik vi rundet torvet. Og vi skal køre baglæns jo. Ja, nu kan jeg da godt køre baglæns. Og sejt. Mutti, hun tager elleren baglæns hele vejen til Rema, har hun lød. Så Mutti, hun kører altså lige baglæns igennem gågaden. Ja. Husk at passe på det stativ der. Det er sejt. Nå, har du slået det fra? Nå, det kunne være, for det er. Ja. Man skulle altså ligesom bilerne har bakkedetektor, så Ja. passer, hvis man er ved at gå ind i noget. Ja. Og Mutti, hun bakker hele vejen igennem gågaden. Som den eneste i hele Nakskov. Det er altså sejt. På en el. På en ellert. Ej, der er mange, der går med her. Ja, min mor, hun er sej, ja. Nikolaj og Mutti og mig. Og resten af alle dem, der går med os. Det er godt. Jeg synes, det er flot. Jeg synes, det er fedt.
Fedt, mand. Prøv at se hende. Ja, hun går lige baglæns. Ja. Det er sejt. Der er simpelthen en, der går baglæns helt ned i enden der i Nakskov her. Vi går baglæns for at stoppe, for at vende mobning i ryggen. Ja. Ja. Hallo. Ja. Og så tænker de, hvad er det, de laver dem her? De er i gang med at vende mobning i ryggen. Det er for... Det er Nicolai overgår på stopmobning. Sådan der, mand! Sådan der, Prøv lige at se her gang, de her gutter her. De trækker deres cykler baglæns igennem gågaden. Ej, det er fandme fedt. Flere, der har cyklet med ned i Indrefjorden, ja. Det er så sejt, det der. Jeg har købt rumbasen. Det er svært, det der, hva'? Respekt. Ja, respekt, mand. I må gerne vende dem om igen. Og vend dem om igen, det må I gerne. Det er fedt, I har gjort det. Det er så fedt. De prøver virkelig. Ja, de prøver alt, hvad de kan. De gør alt, hvad der kan. Prøv at se. Han bærer simpelthen sin cykel baglæns her, hvor det er smukt, mand. De har gået, hvad jeg kom hjem for. Hold kæft, hvor er det fedt, det der. Jeg har en stor pæk i lommen. Nej. Nej. Okay, mand. Du skal bare gå ind i mig, mand. Nikolaj. Du går forlæns jo. Jeg tænker, hvor bliver han af? Gud, nej. Ja, vi skal ned forbi politistationen igen. Lige over her, ligesom vi gik herop. Kom, Nikolaj. Bare følg efter mig. Sindssygt godt klaret. 1,5 kilometer, er det ikke det? De burde næsten klappe alle sammen, fordi de er så gode her. Ja, der burde være klapsalver. Okay. Har du gået hele Nakskov rundt baglæns nu? Ja. Det var sgu godt. Der har vi filmmanden. Ham, der har filmet os i dag sammen med din marker. Husk, man kan se det på Nakskov webtv.dk, ikke? Jo. Lige præcis.
kan også være, at Nikolaj han kan holde den her, mens vi lige triller dernede. Jeg har en stor pikkenumsehår. Vil du gøre mig en tjeneste? Ja. Så kan du snakke lidt med chatten. Der var en, der havde et spørgsmål faktisk til det spørgsmålet, som hun kom med faktisk. Det var, om du nogensinde er blevet smidt ud af en butik på grund af din Tourettes... Ikke butik, men Facebook er blevet smidt ud af. Og... Men det ikke er sådan en fysisk butik? Nej. Ikke så vidt jeg kan huske. Jamen hun skal bare sige, hvis hun drejer den anden vej jo. Ja. Vi vil jo ikke... Hun sad fast jo næsten. Ja, hun sad fast? Ja. Hun gjorde han kast gjorde den anden kategori. Var det ikke her, der snakkede om, at det skulle være... Hold kæft, din perverse støder. Bilen holder derovre, kan Ja. Så kan vi vide, at vi skal køre rundt, og så... Jamen, det er jo rigtigt jo. Det er Dunmagt. Torskoven lige oppe i pikkehullet. Hold nu kæft, Nikolaj. Kan jeg ikke lægge den her? Jo. Den luft. Jeg finder lige ud af, hvor vi skal være henne. Ja! Gud nej! Så I må lige hænge med os her. Så jeg tænker også, så skal jeg også snart noget nyt. Ja. Og finde på noget nyt. Okay, men det må jeg lige nævne lidt for os her til sidst, fordi jeg var lidt sådan nysgerrig egentlig på at høre lidt baggrund for det hele som det første, og så kunne jeg godt tænke mig at høre noget, om du har nogle gode oplevelser, som du gerne vil fortælle os. Ja. Hvor mange kilometer er det sådan fra februar til? Jeg regner med, at det bliver 2.800 kilometer. Cirka. Okay. Hvad, Tourettes, prøv lige sådan fortælle bare på 1 minut, hvad det går ud på. Jamen det handler om, at kaffe. Det handler om at vinde hadet og mobning ryggen. Og gå baglæns og sætte fokus på mobning på den her måde her. Ja, har du selv været udsat for mobning? Ja, det har jeg nemlig. Opvæksten? Jeg er blevet mobbet rigtig meget som barn. Har du har selv været udsat for jeg har selv været udsat for mobning, ja. Ja. Jeg blev mobbet rigtig meget. Ikke så meget på grund af min Tourette. Fordi der havde, barn havde jeg ikke så meget tigt engang. Men det blev værre. Med årene? Ja. Så er det, okay. Men jeg var jo specielt en speciel dreng, som havde en hjerneskade, havde ADHD. Som jeg var meget dårligt socialt. Og det synes børnene var sjovt. Og så de mobbede mig på det, men det. Det var heller ikke så meget forståelse for sygdommen dengang? Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Kaffe. Og så, også da jeg blev teenager, var der også rigtig meget mobning. Jeg følte mig ikke rigtig, jeg følte mig forkert hele tiden. Jeg følte mig rigtig forkert. Jeg følte, jeg kunne ikke forstå mig, hvorfor jeg havde de her, med jeg og så jeg bedøvede mig selv med hash og andre stoffer, fordi jeg ikke kunne overskue mig selv. Blev du afhængig af det? Ja, det blev jeg. Okay. Jeg tog desværre mange stoffer i perioden. Kaffe, fordi jeg prøvede at flygte fra mine problemer. Al den mobning, jeg har haft, den har gjort, at jeg var sårbar. At jeg følte mig ikke god nok. Så jeg tænkte bare, fuck den her verden her. Altså. Og så var det så stofferne. Hvordan kom du ud af det? Jeg kunne godt mærke til sidst, jeg skal ud af det her. Fordi der er en anden i fremtiden, jeg skal gøre. Jeg kunne mærke, at jeg havde et eller andet gøremål. Jeg havde en sådan gøremål, jeg skulle senere i livet, som var vigtigt. Fordi at der var mange gange, hvor jeg blev reddet af skæbnen. Fordi at jeg var i en situation, hvor jeg kunne være død. Jeg blev fundet pissefuld og alt muligt skæv og alt muligt.
Okay. Og jeg var gået ned ad en gade, og jeg var så helt langt fuldstændig. Så spiste svinet her. Det var i januar måned, tror jeg det var. Jeg kan ikke huske, vi skal overstal, om det var 2009 eller 2010, det kan jeg ikke huske. Men kaffe. Så klokken var ret sent. Så var der det her ældre ægtepar, været sammen i over 50-60 år. Aldrig nogensinde gået en tur om natten. Men manden, han sagde lige pludselig, jeg har brug for at gå en tur. Og så sagde konen, jeg går med. Klokken 2:30 om natten fandt de mig. Okay. Og de har aldrig nogensinde gået en tur før. Så det følte jeg bare, det skæbnen, der vil have at være live. Så fik de så der? I ring efter den ambulance og sådan ting. Okay. Og hvad årstal er vi i nu? 2009, tror jeg. 2010. Var det noget, der skete så efter det her med dig? Var det der, du begyndte sådan at... Jeg begyndte at tænke over, måske skulle jeg til at stoppe det her. Der er altså, skæbnen vil have, at jeg overlever af en grund. Jeg har været heldig at overleve mange gange af forskellige ting, hvor man tænker, wow, hvad sker der her? Altså også op i Norge sidste år. Okay. Der var jeg ved at finde ned over en skrant. Ja, og det kan ikke ske her på Lolland, men i Nej, Norge, der er mange skrænter. Men det er rigtigt, ja. Jeg har været rimelig meget heldig. Jeg har en god skyldsånd. Okay. Kaffe, som er passet godt på mig. Og så det må have en betydning jo. Og du, de år, du har gået rundt omkring Danmark, du har mødt en masse mennesker og snakket en masse om det her ting. Jeg går ud for, at de 4 år her, der har du fået sat ord på rigtig mange af de her ting til mange mennesker. Ja. Har det skabt en eller anden udvikling i dig? Har du rykket dig som personlig? Som det har jeg bestemt, ja. Altså, jeg lærer mig selv bedre at kende. Jeg er blevet mere voksen. Kropmæssigt, psykisk. Jeg har lært gået fra at være en årig dreng op i hovedet, til at være en voksen mand. Og det skete på de 4 år, hvor du har været ude og snakket med mennesker? Ja, fordi jeg har lært så mange mennesker at kende, og har lært, hvordan verden hænger sammen med. Altså, og nu er jeg 34, så jeg var 29, da jeg startede med det her. Hvad skal du så gøre, når du er færdig, hvis du siger, det er sidste gang i år? Hvad skal du så gøre? Jeg har en lille drøm om at gøre noget sindssygt. Hvor der selvfølgelig er en hold med, som kommer med, men det er kun måske, at jeg går tværs over Grønland. Okay. Og ligesom Knud Rasmussen gjorde engang. Jeg kunne godt tænke mig at gå i hans fodspor. Okay. Og prøve at gå tværs over Grønland. Om det overhovedet kan lade sig gøre. Ja. Jeg skal selvfølgelig ikke være alene, det kan ikke lade sig gøre. Jeg skal have en helt hold med. Ja. Hvornår vil du gøre det? Næste sommer måske. Men er du begyndt at forberede dig? Ja, men jeg begynder at tænke over, hvordan gør jeg det. Hvor du kan vide, hvor lang tid det tager. Man skal jo over kæmpe afstande der med... Ja, jeg går ikke baglæns. Nej, det er dumt. Ja, det skal du ikke. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at udfordre mig selv. Hvor går min grænse? Selvfølgelig med masser af mennesker. Ja. Jeg gør det ikke alene, det vil være fuldstændig sindssygt. Må ikke der er nogen, du har mødt i løbet af de sidste 4 år, der er med på den? Jeg kender en, der er familie med Knud Rasmussen, okay. Som gerne vil med. Okay. Hun vil gerne gå i hans fodspor, sin bedstefars fodspor. Okay. Hvornår har du kommet på den her tanke? Jeg har tænkt på det siden sidste år. Okay, så der har jeg tænkt på den tanke der. Det kunne være meget sjovt at prøve det. Hvis jeg ikke får det hele på plads, så gør jeg det ikke. Nej. Det skal være helt på plads, 100% det hele, før jeg gør det. Og jeg kunne også godt tænke mig at gå på Færøerne og Island. Jeg elsker, og det er jo en del af Danmark, det har været en del af Danmark og Island i hvert fald. Så det er det, du er i gang med nu. Det får du mange timer til at gå med og tænke igennem, når du vandrer. Ja, det tænker jeg rigtig meget på, og jeg tænker på, hvordan gør man så det, og hvordan gør man det, fordi jeg ved ikke alt. Nej. Altså, jeg kan jo spørge folk, hvordan gør man det, og hvordan gør man det. Hvordan tisser man op på Grønland, og hvordan gør man det, og hvordan gør man det, og hvordan gør man det. Og det skal man jo finde ud af inden. Og man skal, hvordan får man, hvor meget tøj skal man have på. Varme handsker nok til, at det kunne lade sig gøre. Ja, det lyder som et interessant projekt. Jamen det er det også, synes jeg. Men det er jo ikke sikkert, at det kommer til at lade sig gøre. Jeg skal først være 100% sikker på, om jeg har planlagt alt. Det er som et detalje. Er god? Helt på, vi vil jo nærme os slutningen.
kan jeg se på det hele. Kan du fortælle lidt om nogle af de bedste oplevelser, du har haft? Hvis du tager en oplevelse, der sådan springer op i løbet af de sidste 4 år, mens du var ude og gå. Var nogle specielle ting, der skete? Nogle gode mennesker, du... Jeg har jo gået med Christian Eriksen, fodboldspilleren Christian Eriksen. Det var en god oplevelse. Og så har jeg også gået med statsministeren. Okay. Det var også en kaffe. Det var også en interessant oplevelse. At gå med en statsleder baglæns. Så tror jeg, at den eneste i verden, der er gået baglæns med en statsleder. Så har jeg også gået baglæns med nogle andre. Malte Ebert, sangeren. Han er jo også en fantastisk menneske. Rart at møde andre mennesker og høre om deres... hvad de tænker om mobning, og om de har selv oplevet mobning også. Har du selv været udsat for noget, eller mobning, nogle negative ting i løbet af det her år, hvis du har gået? Altså, de sidste 4 år på TikTok for eksempel, eller på sociale medier, så har jeg selvfølgelig oplevet noget hate, og det er jo meget normalt. Altså, det oplever man selvfølgelig, og det skal man tage med. Jamen, jo længere du kommer ud, jo flere negative ting møder du også selvfølgelig. Ja. Men i det store det hele, så er folk positive. Og... Ja. Men vi glæder i hvert fald til at følge de 2 videre. Tak. Tak for, at du ville kigge forbi. Den snak. Så håber jeg, at du får en god aften i Nakskov. Tusind tak. Og tak for, at I kiggede med. Det gik meget godt. Ja, prøv til, det er ikke noget film. Nå, det var glemt filmen, ja. Nu har han ikke filmet. Jo. Det er camera joke. Cameraman joke. Okay, fordi det tænker jeg om. Ja, det var...